bedst, tror jeg, på kvoten, men det tror jeg ikke, jeg gør. Hej folkens, og velkommen til en torsdagstur. Det er godt nok onsdag, men sådan er det. Og faktisk, så glemte jeg at lave en intro til den her. Så det her er sådan set en intro, men det er efter dagen er slut. Men det jeg vil sige, det er, at der skete faktisk lidt i dag, og det var rigtig dejligt. Så kig med her, hvis du vil se en god dag, jeg havde i dag ude ved Storven. Så den kommer her. Det var dejligt. Og faktisk et sted her, jeg ikke har fået så mange fisk før, men lige pludselig så var der en ude midt i sumpen. Bare kastet på tværs. Det er en flot laks, det her. Stærk, stærk handfisk. Sådan. Ja, 80, vil jeg tro, eller sådan noget. Fin fisk. Det var dejligt. Det var dejligt. Godt arbejde. Vi får den ind, så den kan komme ud igen. Ja, det er faktisk rigtig flot. Jeg sagde det jo. Forholdene var perfekte. Meget blank for. Ja. Og nu her. Wow. Sådan der. Jeg kører. Tak for kampen, du skønne, skønne. Prøv lige se, hvor smuk de er. Den er rigtig flot. De er så smukke, de fisk her. Filmer. Det er sådan et ret fint sted, det her, hvor der ofte kan være en laks eller en havørred. Og så gik jeg lige ned og kastede et par gange, og så var den der sgu. En rigtig, nej, det er sgu en lille laks. Det er sgu en lille halvlaks. Det er ikke en havrede, det er en anden laks. Den er faktisk sådan, at jeg må slå den ihjel, hvis jeg havde lyst, tror jeg. På kvoten, men det tror jeg ikke, jeg gør. Det er laks nummer 2 i dag. Men du kan godt se, at den var svær at kaste til der, ikke? Ja. Altså, det er ikke sådan... Det var ikke så lige til. Det er ikke det nemmeste sted i verden lige at... Sådan, at jeg ikke går i, synker i. Ja, det er en fin lille handlaks. Se, her er det også godt med det store net, ikke? Ja. Det er ikke til at undvære. Ej, den er flot. Mm. Ja, den er mega flot. Jeg troede, det var en havred, fordi den ikke var større, men det er sgu en lille handlaks. Ej, den er kroget yderligt, men den kommer nok af nu. Det er fint nok, den skal alligevel ud igen. Hey. Satan. Fedt ven. Jeg har aldrig set noget så overskudsagtigt. Prøv at falde ud. Prøv at se en flot lille handlaks. Bare kom helt tæt og flot. Okay. Se der. Smuk lille handlaks. Wow. Den er ikke stor, hva? Men den er flot. Sådan lige det der begyndende gylden, ikke også? Den virker sådan set frisk nok, så man ikke vi bare kan gøre sådan her. Nu. Kunne du se den strøm? Ja, det så jeg godt. Nå, men det var sgu da nice.
Så er det godt, vi lige brugt 1,5 minut på lige at fiske her. Ja, det kunne godt betale sig. Ja, så sluttede en dejlig dag ved Storåen. Jeg fik luftet mine fluer igen, og det var sgu altid rart. Og der var jo, som I så, også noget gang i den. Fik et par rigtig fine laks, og det er sgu... Ja, det er sgu altid godkendt, når man lige når man tager ud sådan en dag her, og så lige rammer et par laks. Så det trængte jeg til, og endnu vigtigere... Nu er jeg over en fisk i snit per tur til Storåen i år. Lige akkurat. Nej, en fisk i snit per tur i Storåen i år. Så må vi se, om jeg kan holde det resten af sæsonen. Dejligt, det var det i hvert fald. Jeg har haft et par nulture her på det seneste, og har haft noget stolpe ud med nogle fisk, der faldt af og sådan nogle ting. Ja, så det var rigtig godt at få to ud af to i dag. Som altid, tusind tak, fordi du kiggede med, og knæk og bræk derude. Det er så småt ved at blive efterår, det betyder jo, at kysten går i gang, og ja, det sidste skumbil i fjorden går også i gang nu her for alvor, og har faktisk været det noget tid. Så kom ud og fisk. Det er ude i den å der, det er der, de er. Eller i alle mulige andre år. Eller havet, for den sags skyld. Tak, fordi du kiggede med. Hej.